Goddag og velkommen til Varde Biler. Jeg hedder Erik Møller. Regeringen har valgt en ny finanslov, og det gør så, at de nye biler bliver en lille smule billigere. Vi synes her ved Varde Biler, at det ikke er tilstrækkeligt, så derfor har vi valgt at tage nogle modeller, Titanium Fun-modellerne, og gøre endnu mere billigere. Den vi står ved siden af her, det er en Ford C-Max 125 hestes benziner. Den kan du spare med det hele over 35.000 på. Herover har vi en Ford Focus, også en Titanium Fun model med masser af udstyr. Der kan du også spare over 35.000. Fiestaen 100 hestes, også en Fun model, Titanium med masser af udstyr også, og der kan du spare over 18.000 på. Disse tilbud gælder ikke kun Black Friday i weekenden. Det gælder resten af året, og det er på alle lagerbiler.